Jeg skorpen. Det er sådan meget fugtigt, fugtigt, varmt og lummert. Men det er jo så ingenting. Mange steder, nogle steder er der nærmest 20 grader varmere end det her. Der er så kun 26 grader eller sådan noget. 27 grader eller sådan noget. Altså nogle steder, der er så 47 eller sådan noget. Der er tørke og hedebølge i Spanien. Så jeg laver lige den her video i forbindelse med mit tørkevideo. Så der er katastrofalt tørt i Spanien. Mange steder i Portugal, det er simpelthen fordi der ligger en kæmpe ørken jo. Syd for Spanien ligger en af verdens største ørkene. Så det ligger lige på den anden side der. Altså rent geografisk, der er så ikke langt derfra op til her. For det er 400 km, det er jo når vinden blæser sydfra. Når vinden blæser mod nord, jo, så går der jo få timer. I løbet af 10 timer kan det der varme vind jo. 10-12 timer kan jo blæse det op. Hvis nu vinden blæser med 30 km i timen, jo, så kan det jo flytte. Vinden kan jo godt blæse 500 km på en halv dag jo. Der er så målt 45, næsten 46 grader med Rignes i Marokko. 43, næsten 44 grader i El Granado, Spanien. Næsten 43 grader i noget der hedder Amarelia i Portugal, jeg ikke ved der. Så det er ekstremt tørt mange steder her. Så det er det man kalder semiørken. Det er, ja, det er klart, det bliver ikke ligesom Sahara, altså Spanien bliver også ikke ligesom sandørken som Sahara, så. Men det bliver til sådan noget halvørken, sådan noget semiørken. Det er sådan noget, jorden tørrer ud, der bliver sådan noget sandet tør jord, og vandløbene tørrer ud. Og floderne, søerne tørrer ud, og vådområderne tørrer ud, og sådan noget. Skovene og sådan noget, altså naturen. Det er sådan noget tørt brugt nok. Men det har også noget at gøre med landbruget. Landbruget bruger jo sygt mængde af vand, ja. Der er også mange ulovlige vandboringer i Spanien. Med landbruget, de bruger grundvand ulovligt og pumper grundvand op til deres gartnerier, til deres tomater og gurker og muligt, som de sætter herop og jordbær og sådan noget. Som sendes her op til Nordeuropa til supermarkederne. Så det her, det er jo så nærmest køligt. De her 47 grader på den her forside der, altså hvordan det skulle være 27 grader nu, det er jo så nærmest køligt. Det kan være op til 20 grader. 15-20 grader varmere, og andre steder op 40 grader mere. Jeg ved ikke, hvordan jeg vil have det med. Jeg tror ikke, jeg vil have det så godt lige nu. Jeg har det svært nu med 30. Det er også fordi, det er sådan en mærkelig varme. Det er sådan en trykkende lummervarme. Så det er nok et stort tordenskrald i morgen. De har også lovet tordenvasner. Men det, jeg har det ikke så godt i dag på grund af varmen og sådan noget. Jeg vågnede helt fortumlet i dag og sov alt for lidt og sådan noget. Jeg har svært med at sove om natten på grund af varmen. Det er først svært med nu. Så jeg prøver at komme igennem natten her. Så jeg har så ikke drukket noget alkohol her i weekenden. Og sidste 6 år. Så det hjælper mig helt vildt meget. Nu vil jeg gå i seng.